lidt tættere på. Det går langt fra. Sådan, det er fint. Bare kom lidt tættere på. Ja. Og... Okay, så er det sådan, at når vi er færdige med at synge og spille, så vil vi godt låne børnene 10 minutter til en overraskelse, dem der har været med til at optræde herude bagved. Så kommer de ind i VIP-rummet, og så er der noget, en overraskelse til. Ja. Men vi kommer altså, vi spiller for jer nu. Ja, mine damer og herrer, det første nummer, vi gerne vil spille og synge for jer, det er et nummer, I aldrig har hørt før. Det er det, som I lige var til før. Det har I slet ikke set at høre. Nu bliver det koncerten. Ikke? Det er meget, meget bedre nu. Vi vil gerne spille og synge Katten Alexander. Og vi kommer fra Kirkebjerg Skole og fra Damhusengens Skole. Og vi er fra 0. 1. 2. og 3. klasse. Og 4. Og 4. klasse. Katten Alexander.